Der kommer vi med møgne og kaffetår. Det skal du have i dag, fordi du tager dig af lille søsters børn. Onkel, hvad laver du egentlig? Hvad? Nej, når du arbejder. Nå, jeg er psykolog. Og hvis de ikke ved, hvad det betyder, så betyder det nemlig, at han interesserer sig meget for børn. Edel, mærk dig mine ord. Den mand er farlig. Lille blokken, skal du sove? Nu begynder alt det sjove. Du skal ind i drømmeland. Skynd dig lige så stærkt du kan. Jamen, det er derfor, ikke sådan? Er hvad? Ja, er de langt hård? Nå, nej. Nej, det er fordi pigerne er vilde med. My heart belongs to you. Yes, my heart belongs to you. Only you. Only you. Only you. Only you. Only you. Mikael! Sig nu noget til hende, onkel. Hvad for noget? Hvad skal jeg? Hvad skal jeg sige? Ja, sig noget pænt. Du kunne godt i morges. Hvad for noget? I morges? Ja. Ja, hvad var det nu, Michael? Det var noget med, hun var dit hjertes atog på det kyske leje. Ja. Ja. Åh, onkel, det skulle være en overraskelse. It's me. Et hej. Et dags med dig. Hvad kan vi så ønske mere? For et pust af den lune aftenvind, som et godnatkys på min kind. Det er til dig fra mig, men kun fordi det er dig, jeg bedst kan lide. Nu skal du høre, nu kommer der en god en. Man må aldrig nogensinde hisse sig op eller lægge hånd på børn. Hvad lægge hånd på børn? Det vil sige, når vi får en på skrinen. Og de skal findes i løbet af 2 minutter, eller så får du en endefuld. Så får I alle sammen, alle tiders. Røvfuld, ikke også, onkel? Står der det? Ja. Det er løgn. Alt det med børn har du nu lært. Men er der noget, som er svært, du ikke